Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi skal lave noget sjovt, så noget man kan bruge til håret, hvis man har noget hår, ikke ligesom mig, som er helt korthåret. Det er scrunchies, og det er noget, der er nemt at sy, og alle kan være med. Og man kan bruge alle mulige stumper af stof, om det er strækstof eller faststof. Det er sådan set ligegyldigt. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man kan lave nogle fine scrunchies, og samtidig også lære lidt om sin symaskine at kende. Jeg har startet med at klippe et stykke stof, som er cirka 8-10 cm bred og omkring 45-50 cm i længden. Og det første, jeg lige forbereder, det er lige at stryge min ende ind her. Ind på vrangsiden. Sådan der. Så er den klar til, når vi skal samle den på et tidspunkt. Jeg starter med at tegne lige nogle linjer op til, hvor jeg vil sy mine pyntesømme. Og jeg bruger min strygelineal her, hvor jeg kan tegne ned igennem og få nogle fine markeringer at sy efter. Og hvor tæt de skal være, det er, hvor meget du har lyst til at sy og vil prøve dine sømme af på dine symaskiner. Sådan her. Og den her pen, jeg bruger, er jo sådan en friktionsstrygetus. Så prikkerne de forsvinder, når det er, vi får strøget. Men det giver lige en god guideline at sy efter, så vi får nogle fine lige sømme. Sådan der. Så nu er den altså presset ind i den ene ende her, og jeg har mine markeringer, hvor jeg skal sy min pyntesømme. Så har jeg klippet et stykke riveflisseline. Riveflisseline, det er flisseline uden lim. Men det giver en god, stabil bund, så min pyntesømme bliver syet pænt. Og det ligger jeg på vrangsiden. Det kan altså ikke stryges på, det ligger bare løst her bagpå. Så skal jeg sy nogle sjove pyntesømme. Og nu sidder jeg her på Husqvarna Viking Opal, og jeg har en masse fine sømme her. Og så er det jo bare at gå ind og vælge, hvad der kunne være sjovt at lave. Og det er altid svært at vælge. Jeg tror, jeg prøver etteren her i kategori 4. Så kom den her fin. Og den foreslår, at jeg skal sætte min B-trykfod på. Det er fordi, så er der en god plads til en fin pyntesøm. Det er der nemlig ikke på æren. Så på med B-trykfoden. Og jeg har sat en broderitråd, en sulkitråd i. Den giver sådan en flot glans, når man syr pyntesømmene. Så er det sådan set at få placeret sit stabilisering, altså det her riveflisline herunder. Det får jeg også vist her på skærmen, at det er en god idé at have riveflisline under. Og jeg løsner lidt på min trådspænding, det har jeg også lige en melding om her. Og så skal jeg sy efter min streg med min pyntesøm. Det er jo en søm, der arbejder lidt frem og tilbage, så vi skal egentlig ikke holde meget fast i stoffet. Vi skal bare sørge for, at det ikke flytter sig sideværs. Sådan der. Så fik vi nogle super flotte sømme her. Så nu er det bare at lege, skift trådfarve og så få dekoreret hele båndet. Så har jeg fået dekoreret her med sjove sømme. Og det er altså skægt at se, hvad symaskinen faktisk kan lave af rigtig fine pyntesømme. Så skal vi have rykket vores riveflisline af. Og det er jo fordi, det hedder riveflisline, at man bare trækker fliselinen af her. Ved hver søm. Sådan der. Fordi scrunchien skal jo være fleksibel og blød her imellem, så den kan rynke. Så derfor skal fliselinen af. Så. Sådan der. Og så tegnede jeg jo med den sorte tus. Og I kan se, at jeg har mine markeringer, de ligger herinde under. Og for at lige få dem væk, så tager jeg simpelthen bare strygejernet. Hvis I lægger mærke til den markering her. Når jeg så stryger henover, så forsvinder markeringen fuldstændig. Så på den måde, både får vi lige glattet her,
og så får vi alle vores strygemarkeringer til at forsvinde. Sådan der. Så er vi klar til at sy scrunchien sammen. Jeg har sat min almindelige sytråd på, og jeg har en 80 universal nål i. Jeg har lagt den ret mod ret, og jeg starter i den ende, hvor jeg har strøget ombukket. Og for at have noget at vende med, så trækker jeg lige min over- og undertråd rigtig langt her. Og så pakker jeg den ind i scrunchien. Den ligger jeg simpelthen herinde i. Men det er meget vigtigt, at jeg ikke får syet i de tråde her. Så nu ligger min sytråd herinde i scrunchien, og så syr jeg med en trykfodsbredde. Sådan her, og det er vigtigt, at vi får hæftet her i starten. Sådan. Og så skal jeg lige holde styr på, at min tråd den ligger herinde i kanalen her. Og jeg skal lige have fat i min tråd her, den ikke gemmer sig. Der stikker ud her. Og hæfter også lige hernede i slutningen. Så har jeg min tråd, inden den hænger ud her. Og jeg skal lige over og presse min søm. Så jeg skiller lige sømmerummet ad. Og stryger dem fra hver side. Jeg undgår at komme til at presse her rundt i folden, fordi den skal jo have sådan en blød rynket effekt. Så det er synd at få presset nogle skarpe kanter. Så vender jeg rundt, så jeg kan presse sømmerummet fra den anden side. Sådan her. Så er sømmen fin og flad. Og så skal jeg have hjulpet min vending her på vej, så jeg heroppe, hvor jeg har presset sømmerummet, der bukker jeg lige lidt ned her. Og så tager jeg fat i sytråden, og I lige hjælper stroppen her på vej. På den måde kan jeg så vende scrunchien rundt her. Man skal lige være lidt forsigtig i starten, og så kan man mærke den kravler nedad herinde. Så. Fik vi vendt scrunchien. Sådan her. Og nu har vi altså en ende, hvor sømmerummet er presset ind, og en ende, der er rå. Og nu skal vi have strøget noget. Ej, ikke strøget. Nu skal vi have trukket noget elastik igennem. Jeg bruger sådan noget engle-elastik. Det er sådan en helt tynd, klar elastik, og den er nemlig super elastisk. Og man kan tåle, at man får viklet dem flere gange rundt om sit hår. Så vi skal lige have trukket den igennem. Og nu er det sådan en lidt tynd elastik, så jeg lægger den lige dobbelt herude i kanten, hvor jeg kan sætte den fast i min gennemtrækningsnål. Det er sådan en lille krokodillenæb her, der lige bider fast i elastikken. Sådan der. Og så simpelthen ind igennem elastikken. Sådan. Og den kommer ud her. Og så skal jeg have syet elastikken sammen. Længden på elastikken, den er cirka 20-25 cm. Nu har jeg begge ender her. Og jeg vælger lige en tresting zigzag. Det er sådan en, der tager tre skridt fra side til side.
Og så sætter jeg den helt ned på 0 i stænglængde. Det vil sige, at det bliver til en form for en transe, der kun syr sideværs. Og så lægger jeg elastikkerne over hinanden. Sådan her. Så det er ikke nemt at se det her gennemsigtige elastik, men der ligger altså 2 lag elastik her. Og så kører maskinen altså fra side til side nu med tracing zigzaggen og får fat i elastikken. Og den står på det samme punkt og syr, så den kører ikke fremad. Og på den måde får vi lavet en fin transe her, som jeg ikke kan rykke i stykker. Så har jeg elastikken til at hænge sammen, og nu skal jeg lige have samlet min scrunchie. Og der propper jeg den rå del ind i den del, som er presset, vi startede med. Lægger dem lige ind i hinanden her. Og så syr jeg tværs henover. Og lige nu har jeg hvid sytråd i, men det er sådan set for, at I kan se, hvad der sker. Jeg vil vælge en matchende sytråd, så den her søm bliver ret usynlig at se på. Hæfter i starten, og så kører jeg her igennem alle lag. Så lige hen over sømmerummet her. Skal vi lige tjekke, at vi har fat her på den anden side. Det har vi. Den lukker fint af. Og så er scrunchien faktisk færdig. Så har vi en fin scrunchie her til at sætte omkring håret. Og med flotte pyntesømme, der er rigtig sjov at lave. Så sæt I bare en produktion i gang. Det er skægt at udnytte. Gamle skjorter, flotte stoffer og alt muligt til at lave scrunchies i. Rigtig god fornøjelse.